Hey YouTube, i dag vil jeg vise jer, hvilken, det program, jeg filmer med. Det program, det hedder, der er et link til det, men nu går jeg lige på det. Det hedder Screencast-O-Matic. Prøv at se. Jeg skal rigtig trykke room her, men det skal jeg ikke, på grund af jeg er i gang med at filme. Så prøv at se. Jeg vil anbefale jer at logge ind på noget andet tidspunkt. Og ja, det er nogle tidspunktene close. Så her filmer jeg lige nu, og ja. Og det, jeg sender et link i beskrivelsen, og det, I kan se Screencast-O-Matic hedder det. Så tror jeg bare starter med, ja. Og det er noget af det eneste, jeg har vist. Og log ind. Og hvis I ikke kan logge ind med jeres e-mail her, så skriv e-mailen her 2 gange. 1, 2, 3. Og så også jeres password til YouTube. Altså den bruger Google-konto, YouTube, alt det der. Det skal I bare skrive her. Jeg bruger som en Gmail. Og det kan man også